Og jeg interviewede også en lejemorder, det er en hit, og han leder at slå. Og ham tog vi også en kæmpe chance med at tage ud og tale med. Vi vidste jo ikke, om han var skængende skør. Så da jeg steg ud af bilen og gik ind i det der lille gård langt ude på landet, og han sad der med gimaske på, ikke, og hætte, og så øvrigt en pistol i bukselændingen, så sagde jeg, okay, det kan hurtigt blive noget lort det her, for vi anede ikke, hvem han var. Han leder at slå. Og han sad og fortæller os, det var både med macheter, motorsaver og knive og pistoler også. Jeg spurgte jo, om han havde tal på alle de mennesker, han havde slået. Og så svarer han så, at jeg stoppede med at tælle ved 81. Det er fucked up. Det er fuldstændig hjernedødt. Der sad jeg og kiggede efter nedudgangen i det her lokale her, ikke? Da jeg sad og snakkede med ham, ikke?